Et liv som bog, afsnit 77, året 2005. Året startede med et kedeligt brev fra det internationale pensionskontor hos Socialsikringsstyrelsen i København. De trak uden varsel 60% uden fradrag fra min pension, indtil de modtog mit skattekort, som Socialkontoret på Nørrebro ikke havde sendt til dem. Hvorfor skulle jeg straffes, fordi Nørrebro er et socialcenter af nogle rodehoveder? Jeg sendte omgående de to bikort, jeg havde, med den rigtige trækprocent på 38. Den 8.1. var der en orkan på vej til Sverige, så jeg gik i ICA, den lokale købmand, og handlede lidt inden. Mens jeg var der, blinkede lyset et par gange, men jeg tænkte ikke nærmere over det. Klokken 16 gik strømmen i hele byen, og mørket og kulden sneg sig ind i de små hjem. Vinden var nu op på 44 meter i sekundet, og det kogte godt i trækronerne udenfor. Den 9.1. er her mørkt og iskoldt. Vi har intet lys, varme, køl, frys, komfur, tv, radio, computer, telefon eller varme, og der er kulsort udenfor. Det er fuldstændig vanvittigt, så afhængig vi er blevet af at have elektricitet. Heldigvis havde jeg en lille flaske croissantgas og mit gasapparat, så vi kunne lave morgenkaffe og varm aftensmad. Desuden havde vi nogle varme og stearinlys. Jeg gik til den lokale købmand ICA igen for at købe flere lys og batterier til radioen, så vi blev i stand til at modtage nogle nyheder udefra. Men der var totalt blæst på hylderne, hvor de pågældende varer stod tidligere. Den 11.1. kl. 10 var det 66 timer siden, at strømmen gik, og nu er vores lille 2 kilos gasflaske, der havde holdt temperaturen over frysepunktet, også tømt. Jeg besøgte derfor den lokale brandstation og spurgte dem, hvornår de troede, at strømmen vendte tilbage. De sagde optimistisk, at den højst sandsynligt ville komme om eftermiddagen i Fagerhult by, men at det tog længere tid udenfor. Klokken 16.30, 74 timer efter strømmen gik, kom den tilbage, og senere kom varmen også igen i de kolde radiatorer. Jeg gik en tur i området for at se på omfanget af skaderne, der var enorme. Alle vejene lå træerne i en bestemt retning, og jeg kunne se, hvordan de havde ligget ud over vejene. Nogle steder var det helt vildt så meget, der var væltet. På nyhederne sagde de, at det nogle steder ville tage måneder, før strømmen vendte tilbage. Senere erfarede vi, at mange kom til at vente i over 3 måneder, fordi luftledningerne var faldet ned på tusindvis af kilometer strækninger i hele Skåne. Den 17.1. begyndte Sara i skolen igen efter en længere forsinkelse på grund af orkanen. Den 19.1. kom Sara grædende tilbage fra bussen tidlig i morges og sagde hulkende, at hun var blevet slået af nogle drenge ved busstoppestedet, der uden grund havde banket hende ned. Vi var begge to stærkt chokerede og kørte sammen til politistationen i Ørkeljunga og anmeldte overfaldet, som man her kalder mishandlet. De skrev rapport og anbefalede os, at Sara blev undersøgt af en læge. Vores læge, Dr. Simonsen på vårdcentralen, der er dansker, undersøgte minutiøst Saras hals, hvor hun havde et sår med blodudtrædning, og han fotograferede det og skrev en udførlig lægerapport. Den 20.1. måtte vi til politiet igen, fordi Sara i går aftes lige var kommet i tanke om, at hun ikke var blevet banket ned, men at det var en hård snebold, der højst sandsynligt efter min mening ikke var tiltænkt hende. Hun syntes, det var en underlig idé at smide med snebold. Den 22.1. Og alt det tv-lort og reklamer, det hænger mig ud af halsen. Vi har alle lortekanalerne her på kabel-tv. TV3, 4, 4 plus, 5 og Eurosport. Sara elsker alt lortet og alle reklamerne, men det var hun i om. Den 28.1. så er min krykke nikotinsyggummet sluppet op, og jeg vil ikke købe mere. Den 30.1. var jeg heldig igen, fordi jeg altid har øjnene med mig, hvor jeg går. Jeg fandt en lille Sony Ericsson mobiltelefon med farveskærm og kamera,
og den var ikke låst. Forbrug januar 8.664 kroner, pensionsudbetaling 6.000, udgifter kun til Sjare 1.208 kroner. Den 6. i anden havde jeg været dizzy i flere dage efter, jeg ikke længere fik mit narko-nikotinbehov dækket. Nu var det kun indimellem, jeg var dizzy. De første 8 dage sov jeg enormt meget, og lige meget hvor meget jeg sov, var jeg træt alligevel. Det ændrede sig lidt i dag. Den 11. i anden begyndte Sjare hos tandlæge Margareta i Ørkeljunga. Min tandlæge i København fandt sidste år 9 huller i hendes tænder. Jeg havde tidligere bedt hende om at få dem ordnet i Thailand, hvor det koster det samme i bat som her, som det her koster i kroner. Sjare synes, det var lige meget. Her synes hun heller ikke, det var vigtigt. Hun mente, at jeg hellere skulle sende pengene til hendes forældre, der altid kunne bruge 20.000 bat ekstra. Og hvem kan ikke det? Jeg kunne også godt tænke mig en rig onkel i Amerika, der sendte mig 20.000 kroner en gang imellem. Min rige tante hedder den danske stat, og hun sender mig 8.000 hver måned, så jeg er meget privilegeret. Jeg insisterede på, at Sjare skulle have ordnet sine tænder, inden det blev værre, for så blev det også dyrere, og det var højst sandsynligt stadig mig, der skulle betale. For det med at finde et arbejde, som hun sludrede om indimellem, var indtil da ikke blevet til andet end snakken. Tandlægen vurderede, at det ville koste 5.000 kroner at ordne hendes tænder. Det er utroligt, at jeg stadig er lidt bimmelim efter 14 dage uden nikotin. Kan jeg vide, hvor lang tid det var. Den 12. anden snestorm, 20-30 cm sne. God tur til Kent. Han var ikke så holdt ud at høre på. Store skryder, pralhals og dum. Jeg flygtede skrigende ud af hans hus efter en time. Jeg kunne simpelthen ikke holde til mere. Selv hans hjerneskadede kone kunne høre det. Hun sagde flere gange, Kent, du snakker. Den 19. anden kører vi til København igen med bus, færge og tog for at snakke med Arbejdernes Landsbank. De havde taget gebyr for mit dankort i december, selvom jeg lukkede det i oktober. Jeg bliver også endnu en gang nødt til at snakke med Sikringsstyrelsen. De trækker stadig 60% i skat. Den 28. 2. februar totaludgifter 15.517 kroner, kun Sjare 4.000 kroner. Den 1. 3. var Sjare pissegrov. Hun ville ikke hjælpe mig, da jeg bad hende om det, og var til med fræk. Derfor gav jeg hende kun 100 kroner i lommepenge. Den 3. 3. havde været 2 måneder røgfri og 1 uden nikotin. Den 6. 3. det ligner Christoffers 1-års bryllupsdag. Den 9. 3. til generelle helbredsundersøgelse hos Dr. Simonsen. Ingen væsentlige sundhedsproblemer udover, at jeg er lidt overvægtig. Modtaget afslag på min legatansøgning fra borgervinden. Jeg søgte, fordi vores økonomi er temmelig anspændt. Efter flytningen og ægteskabet med min vanskelige kone har pensionsmyndighederne trukket 1.500 danske kroner fra min udbetaling hver måned, fordi de regnede med, at ægtefællen havde en indtægt. Jeg oplyste dem om, at min ægtefælle jo ikke kunne få et arbejde, før hun talte sproget og fandt et job, og det formentlig tager mindst 2 år. De svarede, at de ikke tog individuelle hensyn, og at sådan er loven. Sindssygt. Efter flytningen til Sverige prøvede jeg at søge omtalte legat. Vi klarer det nok alligevel. I yderste konsekvens kan jeg hæve min opsparing hos borgervinden på 11.000 danske kroner. Den 11. i 3. har vi været 6 måneder i Skånes Fagerhult. Den 17. i 3. afhentede jeg oplysningerne om blodprøveresultaterne hos lægen. Jeg fejlede ikke noget. Videre, jeg havde lidt forhøjet lever og nyretal og vejer 30 kilo for meget. Det sidste må jeg se at få gjort noget ved. Som jeg tidligere har sagt, hvis jeg kan holde op med at ryge, kan jeg også holde op med at æde. I hvert fald de fede sager. Kan jeg vide, hvad det med forhøjet lever og nyretal betyder? Vi var også hos Riksbygget i Ørkeljunga for at høre, om de havde en anden lejlighed til os, der ligger lidt nærmere på Sjares skole, så hun kan spacere derhen, så vil jeg spare udgifterne til bussen.
De havde en, der var dårligere, mindre og dyrere end den, vi har. 4.400 kroner. Nej tak, det bliver her. Den 25.3. besøgte vi nogle afslappede hellige i Ægget. Jeg kendte svigerdatteren i huset fra skolen. Hun er fra Thailand og hedder Yao. Hendes mand hedder Anders, og hans morfar Paula og Ulle. De var gæstfri, søde og imødekommende. Mest over for Sjara selvfølgelig. Jeg følger med som det tyndede. Ulle kørte os hjem i bilen om aftenen. Dejligt. Den 31.3. Vores samlede udgifter denne måned er 11.000 kroner. Kun Sjara 3.000 kroner. Jeg fik stadig kun knap 6.000 i pension og 2.000 i boligsikring. Den anden i fjerde ankom Niva og Katrine hertil kl. 11.28. Niva havde lovet at besøge os, inden han tager til USA om et par dage. Jeg troede ikke, han nåede det. De rejser tilbage i morgen. Den fjerde i fjerde ringede Folker og sludrede i 35 minutter. Det var enormt dejligt. Jeg trængte i den grad til at snakke frit fra leveren med en gammel ven. Jeg takkede ham meget til sidst for opringningen. Men han mente ikke, der var nogen grund til at takke for fornøjelsen. For fornøjelsen var lige så stor for ham, sagde han. Den 7. i 4. ringede Anna Kugler i 23 minutter fra Sikringsstyrelsen i København og fortalte, at de stadig manglede mit hovedskattekort, og jeg derfor fik trukket skat uden fradraget på 2.800 kroner hver måned. Så nu skal jeg derover igen og hente et nyt skattekort hos Skattevæsenet. Det er da utroligt, at det skal være så besværligt at få ordnet sine sager. Den 13. i 4. besluttede jeg mig til at købe en Volvo 745 GLE fra 1987 med automatgear og servostyring for 14.000 kroner. Jeg har aldrig i mit liv haft en bil. Det vil sige, min tidligere kone, Hanne, havde bil dengang vi var gift i begyndelsen af 1970'erne. Jeg har altid været glad for at køre som bus- og taxichauffør. Med taxien var det ren luksus at have adgang til at køre Mercedes, og det har været en del af fornøjelsen med jobbet at kunne køre en fed bil. Jeg har fravalgt at have en bil i hele mit liv, fordi jeg hellere ville have penge til overs til andre ting. Men her i Sverige var en brugt bil inden for mulighederne af min økonomiske formåen. Og nu har jeg nået en så fremskreden alder, at det vil være en stor hjælp og behagelighed at have en bil. Og det er næsten også en nødvendighed, når man bor på landet. Først havde jeg forhørt mig hos Kent og andre for at få hjælp til at finde en god, velholdt, brugt bil. Begagnat, som det kaldes her. De fleste udtalte, at det ikke var noget problem at finde en brugt bil. Men hjælpe mig, det var der sgu ingen, der ville. Det vil sige, indtil jeg mødte en tyrkisk familie gennem Sjara. Tyrkeren Sydy har sammen med sin kone Silihar et pizzahouse her i Fagerhult. Hun gik på udbildningscentrum i Ørkeljunger, ligesom Sjara. Da jeg beklagede mig til ham over, at ingen ville hjælpe mig med at finde en bil, tilbød han mig at købe hans reservebil, en Volvo 740, for 8.000 kroner. Jeg fik en prøvetur, og den var pæn, uden synlig norsk krom, rust, og fin både at køre i og se på. Alligevel vil jeg lige tænke over det nogle dage, blandt andet fordi jeg helst vil have en stationcar, det her kaldes for kombi. Da jeg havde besluttet mig til at købe den efter en uge, var det allerede for sent, fordi han havde fortrudt at sælge den. Derefter kiggede jeg igen på internettet og fandt flere private sælgere, der dog ofte boede op til flere hundrede kilometer væk. Kent fortalte mig, at han havde en 6-cylinder Mercedes på hånden, der havde kørt 250.000 kilometer, og kostede 25.000. Den var solgt, inden jeg nåede frem. Det viste sig senere, at Bosse, som jeg købte min Volvo af, havde købt den, og at den havde en defekt gearkasse, der ville have kostet mig en formue at reparere. Så det var godt, at jeg ikke blev hjulpet af Kent. Jeg fandt en Volvo 745 kombi i Malmø, meget velholdt og flot, til 23.000 kroner. Den var også solgt, da jeg ringede på den. Så fandt jeg en mage til hos Volvo i Christianstad til 19.000, og da jeg ringede, sagde de, at den ikke var solgt. Derfor tog vi derover med bussen næste dag for at kigge på den. Da vi nåede frem, var det bare for at få at vide, at den var blevet solgt samme morgen.
Jeg har siden fået at vide, at det er et trick, brugtbilsforhandlerne benytter for at få kunder i butikken, og at bilen højst sandsynligt aldrig havde været der. Sælgeren henviste os da også til alle de andre tilbud, de havde, som var i en langt højere prisklasse. Hver gang vi har været i Ørkeljunge, har jeg kigget i bilhallen derinde efter en brugt bil. Flere gange så jeg en Volvo Kombi til 32.000 kroner fra 1991 i vældig god standard med gedigens velholdslederindtræk. Jeg tøvede i lang tid, fordi jeg ikke kunne købe den kontant til den pris, og så skulle gå og betale af på den, uden at vide, hvilke udgifter der i øvrigt kunne tilkomme på en brugt bil. Vores økonomi kunne let blive totalt afsporet på den måde, og den var ikke for god i forvejen. Da jeg havde besluttet mig til at tage dig ind for at forhandle med automobilforhandleren, som jeg aldrig havde mødt, var den også blevet solgt dagen før. Medhjælperen John fortalte, at de havde en kombi til 12.000 stående udenfor, og spurgte, om jeg ville have en prøvetur i den. Den var ok, men i en forfærdelig tilstand indeni. Jeg kunne simpelthen ikke som æstetisk menneske holde ud og skulle se på interiøret, når vi kørte i den. Næste gang vi var i byen, gik jeg derhen igen, og denne gang var ejeren af bilhallen til stede. En lille imødekommende og venlig mand med mørke øjne. Hans navn var Bo Aronsson, kaldet Bosse. Han havde nu en anden Volvo Kombi 745, han ville sælge for 14.000 svenske. Jeg spurgte ham, om der var tryghedsgaranti på den, som han reklamerede med på sin forretning, og han svarede, at der kun var en måned på bilen til den pris, og at den i øvrigt var købt som beset, og at han intet kunne garantere på den, når prisen var så lav. Jeg fortalte ham, at jeg havde fundet et stort hul i den bagerste venstre hjulskærm, og at hans medhjælper John havde lovet, at det blev repareret uden ekstra omkostninger. Bosse svarede, at hvis John havde lovet det, fik jeg det også. Vi snakkede lidt sammen på kontoret, da vi skulle handle, og jeg spurgte blandt andet, hvor han kom fra, fordi han ikke lignede en svensker. Han sagde, at han var svensker, men at hans forældre var kommet fra dette land. Han havde givet mig sit visitkort med navnet Aronsson, og jeg havde tænkt på, om han var jøde, eller at det måske var et almindeligt navn i Sverige. Jeg havde lagt mærke til, at han havde den lille karakteristiske jødekalot under sin kasket, og spurgte, om han var ortodoks jøde, hvilket han bekræftede og fortalte, at der var en lille bitte jødisk menighed i Ängelholm, hvor han boede med sin familie. Jeg fortalte ham derfor, at min far var jøde, og derefter fandt vi ud af, at vi havde fælles bekendte. Blandt andet er en personlig ven med Elias Levin, der bor på Mosaisk Trosamfunds plejehjem i tilknytning til den jødiske synagoge i Krystalgade i København. Elias har gået i Stjæder, det vil sige jødisk bibelskole sammen med Akiva, for snart 80 år siden. Jeg kendte til Elias, siden jeg var barn, fordi far selvfølgelig købte tøj sammen i hans første kælderbutik på Nørre Voldgade i København. Senere har jeg passet hans aflagte butik på Østerfarmarksgade 29 på Østerbro, som min bekendt Bo Tønnesens kærestes Tanjas forældre havde købt til hende, sammen med det hus butikken lå i. Jeg har lige hørt, at Elias er død, marts 2006. Han blev over 90 år gammel. Derudover kender Bosse også Steve Belser, en amerikansk jøde, jeg kendte i København. Han kender også fars venner fra ungdommen, Lidt Tjevski, der boede i Slagelse, da jeg var barn. De har senere skiftet navn til Eksner eller Leksner. Efter at Bosse fandt ud af, at jeg er en perlmutter, har han repareret en masse fejl på bilen, uden at det har kostet ekstra, og han er enormt sød og imødekommende hver gang vi træffes. Han købte for eksempel et nyt benzindæksel, der kan låses, efter jeg havde fyldt tanken helt op og fandt ud af, at nøglen ikke passede til det, der sad på. Han har også repareret låsen, der slet ikke virkede på bagdøren, så den ikke kunne lukkes. Det var Sjara, der var kvik og opdagede det. Han brugte 3 timer på at skille den ad og reparere den. Det ser alt i alt ud til, at der også var en slags forudbestemt mening med, at alle de Volvoer, jeg kom i nærheden af, var solgt, inden jeg havde bestemt mig til at købe, eller inden jeg nåede frem. Jeg var heldig at finde den helt rigtige forbindelse, der gør,
at jeg har råd til at holde en gammel bil i orden, men så har jeg også dermed betalt mindst 8.000 kroner for meget for den, har jeg senere fundet ud af. Hvis jeg havde haft lidt mere forstand på biler, kunne jeg have fået en, der var i tip-top stand til den pris, og ikke et vrag som denne. Jeg var godt klar over, at det var en kæmpe chance at tage at købe en brugt bil af en brugtvognsforhandler, fordi de alle sammen er nogle svindlere. Og så hos en jøde. Den kloge er ret mindre klog. Sådan vil det desværre altid være. Min Volvo har automatgear, servostyring, 130 hestekræfter, 96 din, og er på 2.300 kubik. Der er næsten ingen synlig rust, og den er nydelig indeni. Især efter at jeg efter råd fra min søsters mand Finn gav gummimutter og vinylbeklædning en oliebehandling, og vi er meget glade for den. Det hjalp betydeligt på bilens udseende efter at have købt en flaske lakrens og brugt en hel dag på at vaske og polere lakken, der var helt mat, da jeg købte den. I det hele taget var den tydelige præg af, at den eller de forrige ejere intet havde gjort for at holde den pæn eller i orden, hverken udenpå eller indeni. Jeg har efter, den har været til syn i januar 2006, fundet ud af, at den desværre er totalt gennemtaget flere steder i bunden og i skærmene. Den 19.4. tog vi igen til Socialsikringsstyrelsen i København. De sagde, at jeg først ville få normal udbetaling fra den 1. juni. Så må vi da håbe, at det passer, for jeg er træt af al denne uorden. Vi kiggede lige til Katrine på overskæringen og hentede nogle kasser på loftet. Nu da vi har bil, er det meget nemmere. Der var også tid til et uanmeldt kort besøg hos Line og Marius. Line var meget glad for det. Marius var lidt bange for Sjara, men ikke så meget for mig, selvom det var lidt farligt, som Line sagde. Vi kørte til Kirsten og Finn på hjemvejen, hvor vi alligevel passerede Lyngby. Jeg fik lov til at ringe til hele verden, som Finn udtrykte det. Så ville han hygge sig med imens alene med Sjara i køkkenet. Jeg ringede blandt andet til George i Tyskland. Han var godt nok ikke hjemme, så jeg snakkede lidt med hans kone, Maike. Hun fortalte, at han havde det bedre efter Jens død i 2000, og at han havde købt den gamle Mercedes varevogn. Han var ved at bygge om til motorhome. Jeg spurgte hende om den video, George havde arbejdet med, om Jens var blevet færdig, og det bekræftede hun. Hun lovede at sende en til mig, hvis jeg sendte en mail med vores nye adresse. Det havde jeg hidtil glemt. Jeg ringede også til Tom og Steffen. Steffen fortalte sjovt nok, at han også var holdt op med at ryge fra nytår. Det var jeg glad for at høre. Han fortalte dog, at han stadig var handlingslammet. Jeg sagde til ham, at han skulle afholde sig 100% fra at ryge tjald, for hvis han blot gjorde det én gang, var han sat måneder tilbage og skulle begynde forfra med afgiftningen. Jeg fortalte ham ligeledes, at jeg også havde været nede i det samme sorte hul med handlingslammelse osv., og det tager omkring et år at komme nogenlunde op af hullet. Tror du det, sagde han. Ja, det er nok individuelt, men jeg tror, der er håb forud for dig også, hvis du er seriøs og ikke falder i. Jo. Jeg bliver nødt til at stoppe her, for den smuttede skulle lige.